Ah, mais c'est ça. Tu m'as fait chauffer, ma... Rusa man får en nummer en sänk rum. Vad är det? Nej, han är steg om på en sänk rum. Du får fara över det, jo. Så må hellre, du måske komme vise hende lov. Hold bag. Nej. Hende lov, god klar, så har jeg noget drukfart. Det er sådan, så god. Det er simpelthen stærligt, var sådan spændt. Det er rigtig godt, ikke? God sæng. God sæng. Top famer, Victor. Det er kun far Hendrik, siger jeg. Bare ældre. Nej, prøv at gøre sådan endnu. Nej, nej, siger du med ud. Jeg siger med ud, men siger mig, at det er svært. Hvad var det, du sagde? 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 Hvad var